YouTube. I dag spiller jeg Black Ops 2 igen. Lidt kampagne, hvis I kan se. Altså jeg ved godt, det er en meget dum vinkel, men det er fordi mit tv, det står ikke særlig godt. Jeg ved ikke, var det bedre? Ja, det må det være. Ja. Men vi er i gang med en mission, hvor det er Erik, han skal prøve at overtage sådan en sten. Eller han skal få stenen ind i midten. Den der. Ja. Men jeg har aldrig helt forstået, hvad jeg tænker gør. Jeg beklager, at der ikke er lyd på, fordi at, der er noget galt med mit tv, fordi at det er et brugt tv, det er købt 46 tommer, mener jeg vist nok. Men det er brugt, og der er noget i vejen med lyden på tv'et, men jeg synes, det er mærkeligt, fordi jeg kan godt se film på min PlayStation, og jeg kan godt høre musikken, da jeg går om på tv, men det er kun lige her. What? Satan, Erik, er du okay? Det er kun lige en meget lille operation. Oj, hvad har vi der? Fuck dig. Der du heller ikke. Så dø! Så... Ja, så jeg håber, I kan lide min YouTube-channel. Jeg vil selvfølgelig blive ved med at lave videoer. Jo flere subscribers, jo flere videoer. Like, hvis jeg skal lave flere videoer med Black Ops 2. Gameplay, online. Jeg kan også lave lidt zombies. Altså, min bror her, eller min PlayStation, den fuckede op her for lidt tid siden, så min bror, den er fuldstændig sådan blevet slettet. Men jeg har startet en ny en, og der, den er så startet igen nu her, men den anden, den kan ikke få gang i, for min PlayStation får fuldstændig op. Så jeg ved ikke, hvad det var, jeg gjorde ved det, men jeg har bare lavet en ny bror. Og jeg spiller bare lidt på den for, ja, chiller bare lidt. Ja, så jeg har klaret spillet før en gang. Det var så den mission. Altså, hvis I gerne vil se mere herfra den YouTube-channel, jeg har, så skal I bare subscribe, og så like videoen. Hvis I liker videoen, så laver jeg en... Hvis det var bare lige mine venner, der lige skrev til mig. Men hvis det er, I liker den, så laver jeg flere videoer. Hvis I subscribers, så kommer der bare rigtig mange videoer. Ja, men det var alt herfra. Subscribe.